God dag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af DFNA Offseason. Den her gang, der kommer den ud lidt for sent. En smule. Det er faktisk torsdag. 4 dage senere, end jeg reelt gerne vil have den ud. Det er fordi, jeg ikke har haft mulighed for at optage kommentarer sådan i løbet af ugen. Jeg har haft en masse arbejde. Jeg har ikke lige haft mulighed for at bruge min brødres mikrofon, som jeg bruger, fordi den er langt bedre end den, jeg selv har. Så det har været lidt derfor. Men sådan er det, og nu er den her, og den skal jeg komme op i dag. Det betyder så også, at der forhåbentlig kommer en op på mandag. Det er sådan lidt mit mål i hvert fald. Så det kommer lidt tæt på hinanden, men det her det er i hvert fald U3, og på mandag kommer U4. Så vi starter som altid ud med Bænk, som kører sindssygt fucking godt. Det er sådan helt utroligt, hvor hurtigt den er kommet tilbage i forhold til nogle andre øvelser i hvert fald. Dødløft synes jeg også har kørt rigtig fint, sådan går meget hurtigt tilbage til samme styrke, teknik. Og andet, som jeg før tog afsted. Så den kører rigtig fedt. 4x5 med 105 i U3. Og så her i U4, som er den uge, jeg er i gang i lige nu, der fik jeg 107,5 for 4x5. Stadig med RIA 2 i sidste sæt, hvilket er super fedt. Det betyder også, at jeg er ca. 7,5 kilo fra min gamle 4x5 PR. Så den skal vi nok nå at få destroyed, inden vi begynder på diæt til midt marts. Det er faktisk også noget, Morten og jeg har snakket om. Der er blevet sat en dato på, hvad hedder det, min kortstart til konkurrencen, og det bliver den 13. marts, eller den 16. marts. Jeg tager ud til en lille tur sammen med min kæreste den 9. til den 12. Og Morten havde sat dato til den 9. Så sagde jeg til ham, ha Morten, nu skal du høre, det kan jeg ikke. Så vi rykker den bare et par dage. Om det koster mig et par placeringer, så må det være det. Det er selvfølgelig en joke, men det er et par dage, og det vil ikke gøre en stor forskel. Så vi starter omkring den midt marts, og det bliver super spændende. Skal jeg sige, jeg har ikke nogen trøje på lige der, fordi det var nytårsaften, og det var rigtig sent, og der var vitterligt ikke nogen mennesker, så yes. Squat har også kørt rigtig fint. Den er sådan lidt off, og jeg har fundet ud af, at jeg er næsten nødt til at lave min meget, meget korte udstrækningsrutine hver dag, hvis min squat skal køre sådan nogenlunde okay. Jeg skal bare have åbnet hoften mere igennem den udstrækning, hvilket jeg synes har gjort en rigtig, rigtig stor forskel. Lige nu laver jeg den cirka 4-5 gange i ugen, og den tager egentlig ikke mere end 8-10 minutter måske. Men jeg synes, det gør en stor forskel, også selvom jeg gerne vil op og lave den 6-7 gange om ugen. Tidligere, da min squat var så den allerbedste, der strukkede jeg ud. Der strak jeg også ud hver eneste dag. Godt nok lidt længere rutine, men det jeg gjorde det hver eneste dag, var sådan det vigtigste til dem, der ikke ved det. I forhold til udstrækning, det er sådan, kroppen har ikke brug for at have sådan, at være supermobil. Den har ikke brug for at være, man kan sige, gå ned i sådan en dyb squat. Så hvis man ikke strækker ud, man kan sige, og forholder sin mobilitet oppe, så man kan sige, så går kroppen bare tilbage til udgangspunktet. Så det er sådan en af de der ting, man er nødt til at gøre hver dag, eller i hvert fald ret ofte, hvis man gerne vil bibeholde det. Det er det samme med muskelmassen og knoglestørrelsen og sådan. Kroppen går tilbage til et punkt, hvor det er nemmest for den at overleve, og det er ikke at have kæmpe muskler, som har brug for en masse energi, og det er det heller ikke at bære rundt på et tungt skelet. Så den går bare tilbage til et sted, hvor den har det bedst, kan man sige. Lige en øvelse der. Incline barbell press, den har været, ja, den har gået rigtig fint før. Jeg har steget rigtig meget i den, og det har været fast proportion, og jeg kunne godt lide den af det hele. Det er da bare ikke det sket i den her fase. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg tror, jeg kommer til at ændre min teknik en lille smule for meget. Jeg har været en lille smule off. Jeg ved ikke, det er, fordi min bænk om mandagen er steget rigtig meget. Det kan godt gå ud over proportionen i løbet af ugen. Men der kan være nogle forskellige grunde til det, men jeg har sgu ikke været så stor fan af den. Den her har også kørt fint nok. Den eneste grund til, at jeg skal lige bagefter, jeg er færdig med det sæt, så har jeg lavet en lille smule blive klippet, bare for at se, hvad jeg gør, når jeg har haft et dårligt sæt. Bare lige for sjov, skal I se, jeg bliver lidt sur. Det er også meget sjovt. Undskyld mig. Fy for helvede. Så det er bare lige, så I kan se det. Yes, stadig 6 sæt til arm og moon, 6 sæt til biceps og 6 sæt til triceps, fordi min arm har masser af størrelse, de har ikke brug for mere. Samtidig får jeg også en masse volumen gennem min træk og pres. Specielt, jeg har for eksempel pull-ups 2 gange i ugen. Så giver mig utrolig meget, hvad hedder det, volumen til mine biceps.
Så siger jeg, at det er lidt skuffet. Det er sgu meget sjovt at kigge tilbage på, selvom jeg faktisk fik en PR i over de tre sæt. Jeg fik en enkelt gentagelse mere. Men selve sættet var bare fuldstændig uledeligt dårligt, så ja, jeg blev lidt sur. Jeg har sådan lidt en tendens til at sætte meget høje standarder for mig selv. Sættet var egentlig fint nok, når jeg kigger tilbage på det. Jeg skiftede måske en lille smule meget med, hvor mine albuer og skulderblade var, men sættet var egentlig fint nok. Og sådan har jeg det sådan generelt. Jeg kan have en rigtig god træning. For eksempel den her var okay, men så når jeg til en øvelse, som kører helt af helvede til, og så ødelægger det hele træningen. Og det er selvfølgelig super dumt, og det er også det, jeg siger til mine klienter, at selvom en øvelse måske ikke har endt ud i en produktion, eller du har måske lavet en lille smule regression eller et eller andet, det er sgu ikke så galt. Hvis resten af træningen har været fint, så har det været en fin træning. Så prøv selvfølgelig at sætte nogle, eller fortælle mine klienter nogle andre, hvad kan man sige, hvordan de skal tænke omkring deres træning i forhold til, at jeg har alt for høje standarder til mig selv. Så ja, stadig noget high incline press. Jeg tror, der kommer mere af det i næste fase også. Jeg synes faktisk, det har været sådan ret fint. Jeg har tidligere ikke været super stor fan af high incline press, mest af alt, fordi jeg, når man arger så meget, som jeg gør, så bliver det sådan en mærkelig blanding af sådan super meget front delt og ikke så meget bryst. Det lyder måske lidt smule mærkeligt, men det føles ikke sådan super komfortabelt. Men jeg synes, jeg har fundet min teknik nu, hvilket jeg har gjort det meget, meget nemmere til reelt at ramme brystet. Så det er super fint, specielt også fordi jeg mangler en masse up-tears, så det er super fint. Videre til pull-ups, det er den anden variation, jeg har. Det her er så bare normal pull-ups. Om mandagen har jeg neutral grip pull-ups, som I måske også har set, hvis I har fulgt med. Den fik jeg ikke lige filmet, fordi den mandag, det var den... Var det den første? Nej, det var det ikke. Det var den 30. Januar, og der var ret mange mennesker, og det er der også, på den mandag, I ser i næste episode, hvor januar er startet, og de er alle sammen kommet til, alle nytårsforsætspersonerne, hvilket der i grunden ikke er noget galt med. Jeg synes, det er fedt, at folk har lyst til at træne, de skal bare opføre sig ordentligt og rydde op efter sig selv, og ja, følge reglerne. Jeg skal ikke bare sige det, ellers synes jeg det jo, det er meget fedt, at folk har lyst til at tage op og blive sundere og stærkere og større. En øvelse, som jeg har haft tidligere på, det er den her. Incline Dumbbell Curl. Med fokus på at lave en stor bue væk fra sig selv, og ikke bare køre dem hen foran, som man normalt vil lave en curl. Hvis man finder sin teknik i den her, så er det en rigtig, rigtig god øvelse. Det er en af de få bicepsøvelser, der kan få mig sådan helt i sænk. Som I måske også kan se efter det her. Jeg kan ikke lide, at jeg har klippet ud. Men den smadrer mig fuldstændig. Man skal fokusere på at holde albuen præcis samme sted, og så trække albuen lidt væk fra sig selv. Og så sagt lave en stor bu væk fra sig selv, og også på vej ned. Så vil man kunne mærke det ret meget i sit peak. Ellers, jeg kan være, jeg vil snakke med træning mere. Det er bare the basics. Makroer, stadig det samme. Jeg tror, jeg har været på dem, ja, siden jeg kom hjem, og så en måned før, jeg tog afsted også. Lige pæt til at ringe. Grund til at sætte mig på højere kalorier, vægten stiger stille og roligt, så der er ikke nogen grund til at smide flere kalorier på mig. Også fordi cutten, eller dieten starter sådan forholdsvis snart, så det med at øge min kropsvægt endnu mere vil, man kan sige, i værste tilfælde skyde mig selv lige i fødderne, og gøre det sværere for mig selv at komme helt ned på en reel sådan konkurrencevægt, konkurrencelignes. Så vi holder bare kalorien på ca. 3700, og det er også helt fint. Jeg er sådan lidt kommet til et sted, hvor jeg ikke super meget har lyst til at spise mere. Det er stille og roligt gået over at blive tvangsspisning nu. Jeg tror, jeg er nået til det punkt, hvor altså jeg kunne godt, altså Morten kunne godt sætte mig op på 4500 kalorier, og så vil jeg spise det hver eneste dag, uden problemer. Det kan bare ikke blive over særlig lang tid. Der vil måske gå 2-2,5, maks 3 uger. Og så vil jeg gå så meget død i det, at det vil ende ud af, at jeg vil ingenting spise over 3 dage. Og så vil min krop tage over at spise efter, hvad den gerne vil, kan man sige. Og så er vi nok nede på noget, der minder om 2.000 kalorier, fordi jeg har overspist så lang tid, som jeg har. Så han kunne godt øge mig i kalorier, men det giver ikke så meget mening, som sagt. Men forhåbentlig bliver jeg lidt mere vant til at spise det. Jeg tror, jeg skal tilbage til at spise det samme hver dag. Det lyder måske lidt smule kedeligt, men det var den tid, hvor det gik allerbedst. Det var, hvor jeg spiste vitterligt det samme hver eneste dag. Så det er måske noget, jeg skal tilbage til. Jeg har skiftet lidt for meget i det, i hvad jeg spiser, så synes jeg lidt, det går ud over både min træning,
og mine makroer. Normalt sådan før i tiden, før jeg tog afsted på rejsen som MKast, der spiser jeg det samme hver dag, og det var for at spare penge og for nemhedens skyld. Men jeg spiste en stor morgenmad, og jeg spiste cirka samtidig hver dag, altså jeg trænede cirka samtidig hver dag, og jeg endte altid inden for 3-4-5 gram af både protein, fedt og kulhydrat, hvorimod nu, der kan godt være 1-2 dage om ugen, hvor jeg i slutningen af dagen måske har 1800 kalorier tilbage efter klokken 8 om aftenen, hvilket ikke er super optimalt. Jeg vil helst ikke spise en stor mængde mad, inden jeg går i seng, fordi selvfølgelig jeg sover dårligere, og det er ikke sådan super optimalt. Så jeg har spist nogle gange en proteinshake og en banan til morgenmad, fordi jeg gerne ville spise tidligere. Og så har klokken været 2, og så har jeg kun fået spist noget 300 kalorier, og så har jeg 3400 kalorier tilbage efter der. Og det er sådan forholdsvis mange kalorier, synes jeg selv, i hvert fald på så kort tid. Jeg skulle spise det på 10 timer, hvor hvis jeg spiste en 1100 kalorier stor morgenmad med kæmpe skål havregryn og nogle krydderboller, så er det nemt nok. Så har jeg kun de der cirka 600 kalorier tilbage, hvilket bare er nemmere at få på en dag. Så måske lidt tilbage til simpler times, men bare spise det samme hver dag. Ikke fordi jeg vil anbefale så mange at gøre det, hvis man ikke kan. Hvis man synes, det optimerer sin træning og sit liv generelt, så synes jeg, det er fint nok. Hvis man ikke føler, det gør det, så vil jeg ikke gøre det. Man skal bare finde den, man kan sige, måde, der virker bedst for en. Det skal jeg også lige sige, før i tiden, der trænede jeg altid også om aftenen. Jeg vil gerne tilbage til at træne om formiddagen, og jeg er ikke så super stor fan af at spise kæmpe måltid før træning, som en 1100 kalorier stor morgenmad med en masse fiber og sådan noget. Jeg er ikke super rar at spise før træning, så jeg begynder at spise mindre morgenmad, for forhåbentlig at komme op tidligere, og så se om jeg kan finde en rytme, der passer med det i stedet for en stor morgenmad. Så lille hurtigt tip, som jeg tænkte, jeg ville hurtigt sige til cable crunches. Man kan sige, at mavemusklerne kan lave en flexion, og det gør man ved at, som I ser der, man kan sige rundt i ryggen, men for at strække sin mavemuskel ud, så skal man også sveje ryggen, som I kan se, jeg gør i toppen. Så i stedet for at, man kan sige, føre hele overkroppen ned, så prøv at lave et svej og en runding i ryggen i stedet for, og så vil I optimere jeres mavetræning en del. Så lille hurtigt tip her til sidst, og der er ikke rigtig mere tid tilbage, så tusind tak, fordi det gav sig med. Hej.